YouTube. I dag har jeg fødselsdag. I vil gerne skrive til lægge kommentaren hernede. Tillykke, Louise. Jeg bliver 11 år gammel. Det er første, jeg har fået i gave. Hoodie. Sådan lidt her sommerarmbånd med sådan en perle på det hernede. Og noget makeup. Jeg vil vise nogle af de nye øjeblinde, jeg har fået. Og der er armbånd til. For den har makeup også. Den er lidt dejlig. Sådan har blå mascara. Den her grøn øjenlyg. Billetter. Armbånd til. Og faktisk et armbånd til. Og en partiertegning. Og en diamant også. Og det her cover. Og så har jeg også et cover med. Hvad hedder det egentlig? Regnbuen på. Med en regnbue for jul, jeg har på. Det har jeg på min skærm lige nu. Eller på min. Det er sådan et make-up sæt. Så ja, det er virkelig flot. Et IKEA ind i spejlet. Så ja, jeg har fået den der nejlak og sådan en rød. Det var rigtig en læbestil. Så jeg har fået sådan en højt sådan en øjne. Sådan nogle øjenskyld. Og den putter op, så ja, den er godt med kender. Så ja. Vi ser lidt af folk, så. Det er meget flag. Det står bare med øjnene skab. Og så sådan en venner med nabo.